Velkommen til MarketTimer.dk. Det er blevet lørdag den 14. 11. Det er ved at være lidt halvsen aften, og jeg vil lige give jer en lynhurtig update på, min, på mit syn på markederne sådan her i de kommende uger. Det, som vi skal være opmærksom på, når vi sidder og kigger på markederne. Og nu er det ved at være lidt tid siden jo, at at jeg kom med min seneste opdatering. Jeg tror det er en tre uger siden, og der er flere af jer, der har spurgt til det, så, så nu vil det være være oplagt at, at komme med en, synes jeg i det. Der er noget, der rører sig i markedet lige nu. For det, der skete sidst, da jeg kom med min opdatering, det var, at øh, jeg spåede noget optur. Og det gjorde jeg af flere årsager. Øh, det var både noget med min øh, weekwave-indikator hernede. Det var noget omkring noget, noget teknisk analyse, noget brud ud her af en, altså en, en, en triangelformation, og så var det vores FH-indeks øh, og forskellige andre indikatorer. Og øh, det vi kan se lige nu, det er jo, at vi har egentlig haft en ganske pæn optur. Vi er kommet hernede fra omkring i de den 950 stykker, øh, og så er vi steget op til, til over de 1000, og han har endda lige været oppe op i 1025 eller noget af den stil på C20Cap. Men der er nogle ting, der bekymrer mig en lille smule nu. Fordi det, som jeg jo plejer at kigge efter, det er kvartalsbølger. Og det vil sige, at vi har haft en top her i april, så er der gået 1, 2, 3 måneder, så havde vi en, en top her lige i starten af august. Og så skal vi til at tælle 1, 2, 3 måneder frem, og så er vi ved at nærme os noget, der muligvis kunne være en top her. Og det er jo så interessant at se, om det er det, eller om, om opturen skal fortsætte. Jeg skal lige sige, at det setup, jeg har her, jeg lige bruger i dag til mine analyser, er svagt anderledes, end det, I plejer at se. Der plejer at være et par indikatorer mere på, men dem har jeg lige udladt for at ikke skabe for meget forvirring. Jeg har tre glidende gennemsnit på mit chart her. Jeg har et 8, et 20 og et 50-dages EMA, altså eksponentielt glidende gennemsnit, til dem af der sidder og tænker, hvad... Øh, hvad det er for nogle jeg har lagt på her der kan bruges mange forskellige men, men det er lige for at, øh, at vise lidt om, om forskellige retninger det der kan være interessant nu når vi sidder og kigger på C20 cap det er jo at er det her virkelig en top eller skal vi til at opad hvis vi kigger på de glidende gennemsnit så tilskriver teorien jo at de peger opad og det ser fint ud og, og, og det skal nok gå men jeg har lidt en mistanke om at vi i hvert fald lige skal se et midlertidigt tryk nedad for kigger vi lige her på vores FH-indeks, så kan vi se, at vi er ved at danne top. Vores FH-indeks står for frygt håb, og det er jo det her med, hvor langt aktierne de ligger. Gennemsnitsaktierne ligger over deres eget 50-dags glidende gennemsnit. Og her må vi bare sige, at det er ved at være... Jeg tror, jeg talte det til at være 15 uger, 14 eller 15 uger siden, vi havde sidste top. Øhm, afstanden passer også fint mellem bundene, og det betyder altså, at der er ved at være en tendens til et sælgerpres. Øhm, det betyder jo i hvert fald teoretisk set, at sælgerne eller aktiehandlerne ude i markedet vil kigge mere efter undskyldninger for at sælge, end for at købe. Øh, fordi øh, når der går længere og længere tid mellem toppene, så begynder man at blive mere og mere nervøs, og så bruger man enhver given lejlighed til at sælge ud, når der kommer noget, noget dårligt medieomtale. Nu øh, vil det jo være oplagt at begynde at tænke i de her forfærdelige hændelser øh, nede fra Frankrig, og, og gav videre om terror kan rykke noget ved aktiemarkedet. Det er ikke fordi, jeg skal sidde og, øh, og, og finde rundt i den forfærdelige katastrofe. Hvis jeg skal være helt ærlig, tror jeg ikke, at det terrorangreb kommer til at påvirke aktiemarkedet. Forfærdeligt som den er, som det er, så tror jeg ikke, at det er noget, der har rent markedsmæssige påvirkninger. Der tror jeg, det er andre ting, investorerne kigger efter. Og jeg ved, det kan umiddelbart lyde lidt kynisk at sidde og, og prøve at spekulere i, om, øh, om, om en eller anden skrækkelig katastrofe påvirker aktiemarkedet. Men grunden til, at jeg lige tager det med, det er, fordi der er en del af der har skrevet til mig og spurgt, om jeg tror, det, det får markedet til at falde. Og nej, jeg tror ikke umiddelbart, at den enestående event får, får markedet til at falde. Men der er ingen tvivl om, at vi er i en periode lige nu, hvor at vi er ved at have fået en optur og folk begynder at være lidt nervøse for, om, om det er en enlig en svale, om, om det lige er en optur, før vi skal videre nedad. Vi kan prøve lige at kigge på vores weekly charts her, og den viser også, at vi har jo en fin, fin optrend hele vejen op her. Så begynder det at knibe lidt, de, de nye højere toppe bliver, bliver mindre og mindre kraftfulde, så er det, at vi får den nye lavere bund, og nu er det så spændende at se, om vi rent faktisk danner en top her og begynder at skyde nedad. Og gør vi det, så tror jeg altså, at vi er på vej ned. Åh, oh, undskyld, vi vælger lige det rigtige tegneredskab her. Så vi kan få en pil på. Så tror jeg altså nemt, vi som minimum skal ned og teste de 900 igen, og muligvis også længere ned. Men lad os nu se, hvor slemt det går. Hvis vi lige går videre og kigger på, vi kan tage Sverige her. Så er der jo en på dagsbasis en temmelig veldefineret øh, nedadgående trend. Godt nok lige med en højere top her, så der kan man sige at de muligvis i gang med at danne øh, en en opadgående trend her. Det skal man selvfølgelig være opmærksom på. <tøk> så har jeg lige puttet en indikator på her. Jeg havde den faktisk også på på, på C20 cap indekset, men men der har jeg ikke de her volumedata fra i mit software. Øh, Moneyflow indekset er jo en slags Rsi til dem af jer der kender den indikator, ellers har jeg en video af den på min YouTube kanal. Men det er en slags Rsi, hvor man hvor man ganger med volumen, og det vil sige at vi får en, en indikation af hvor, hvor hvor køber og sælger er hen i forhold til trenden. Og det er ikke en man bare altid skal skal regne 100 med og sidde og handle efter. Vi ser for eksempel her tilbage i starten af året, der giver den en en fantastisk oversold eller undskyld overkøbt niveau og indikerer, at vi skal til og ned af, men det sker altså ikke. Her skal man læne sig op ad andre indikatorer og selve prisen osv., men det jeg plejer at sidde og kigge efter, det er sådan noget i stil med, at vi har godt nok en top, det er så den første alarm signal, så får vi faktisk en, en lavere top her, det vil sige, at den, den begynder at danne en divergens, som man kalder det, vi har højere toppe her, vi har lavere toppe her, så begynder mine indikatorer at falde, og vi begynder at bryde ned. I kan se at her, der har den jo fået støtte hele vejen op i det helt korte glidende gennemsnit. Så ryger vi pludselig helt ned i 20, før vi finder støtte. Så ryger den godt nok lidt opad igen. Så ryger vi ned og rører ved 50, ryger opad igen. Og så ryger vi ned igennem 50, og så er jeg ude. Hvis det her det var en aktie, så ville det her være absolut seneste tidspunkt, jeg gik ud af aktien. Det er stensikkert. Så kan vi se, at vi har et spike her. Svarende meget godt til det her. Øhm, og nu der er vi altså ude, hvor vi er ved at have lidt en dobbelt top, muligvis med en divergens, og vores indikator begynder at falde. Øhm, det gør mig lidt bekymret. Og hvis det her nu bare kun var i det svenske marked, så ville det måske ikke betyde så meget. Øhm, men som vi kan se om lidt, så, så er det forskellige andre steder også. Vi kan se her nøjagtigt det samme scenarie som i, øh, i Danmark. Det er ved at være de her 13, 14, 15 uger siden sidste top, og nu er spørgsmålet så om at sælgerne for alvor er ved at vinde magten her. Det kunne man have en mistanke om. <tryk> Norge øh, har også haft nedturen, har haft en fin optur, har lavet nye højere toppe, nye højere bunde. Øh, det ser alt i alt fint nok ud. Øh, her har jeg heller ikke lige volumedataene på, så den lukker vi lige ned her. Den kan vi ikke bruge til så meget. Men vi kan se i vores andre indikatorer hernede, at de begynder at være faldende. Øh, vi er faldet ned igennem. I kan se det samme scenarie som jeg fortalte om her, som jeg kigger meget efter, når vi snakker trends. Her bryder vi op igen, finder støtte ved det korte øh, gennemsnit, falder lidt ned, bliver lidt bekymret for, om trenden den, den kan holde, men vi finder støtte her i de 50, og så kører vi ellers op ad, og her der bliver det 50-perioders øh, EMA endelig brudt, øh, og så er der fare på færre og så skal vi få alvor til at overveje at gå ud. Øh, hvis det havde været en aktie, var det ud her, nu det her et marked, Hvilket får mig til at sige, at nu er jeg måske ikke så begejstret for det norske marked, når man er her. Her har vi igen set et brud op. Vi har fundet støtte nogle gange på det korte, på det 8- og på det 20-dages glidende gennemsnit, og nu er vi altså brudt temmelig hurtigt ned igennem 50 perioder her. Kigger vi på Norge her, det er ikke helt det samme billede, vi ser her. Her har vi vores FH- og vores hc -index, men vi ser dog de her toppe, som efterhånden er en 13-14 uger fra hinanden, og vi ser et begyndende pres nedad. Så både Danmark, Sverige og Norge giver nogenlunde samme billede her. Ser vi det tyske, der har vi vores volumedata på her. Igen så ser vi et meget kraftigt spike her i vores Moneyflow-indeks, og der skal jeg lige sige til dem af der bruger det, så bruger jeg altså bare den helt default 14 perioder her, den, den kan man godt lege lidt med for at se om man kan få for bedre øh, signaler, men, men jeg plejer egentlig bare at bruge default her. Så her har vi meget høje scoringer i vores weak wave indicator, I kan også bruge stochastics, I kan bruge RSI, de virker også glimrende her. Vi har vores money flow index, som også øh, er temmelig højt, og det begynder så at falde indtil videre er vi ikke brudt ned igennem vores 50-dages glidende gennemsnit. Øh, I kan se samme scenarie som før. Vi finder støtte hele vejen op i de korte glidende gennemsnit, begynder at falde ned igennem, ryger op, ryger helt ned igennem, og så er der altså far på færre rigtig lang tid fremover. Øh, vi har set et brud op øh, et par gange, hvor man kunne have lidt mistanke om, skal det her for alvor til at være, men så er den blevet skudt ned igen. Øh, og igen, det er så her, jeg kigger på min graf, men jeg kigger også på mit FH-indeks, som igen viser nøjagtigt samme scenarie som i Danmark, Sverige og Norge. Det er så altså ved at være en del uger siden, at vi sidst har haft øh, en, en, en top, og det begynder at antyde, at sælgerne, eller i det hele taget investorerne, er nervøse, og, og man kunne have en mistanke om, at sælgerne de vil være i overtal, når vi starter den kommende uge. Hvis vi lige tager lynhurtigt øh, vores SP500 her. Øhm, vores, ja, det, det er så ETF'en, der spejler, S&P 500 her, der kan vi se, at vi har toppen i Money Flow Index her, den sender godt, vi, vi ryger godt nok videre opad, så får vi en top mere her, og har lavet en meget klar divergens, Jeg tegner vi lige her en divergens, hvor vi har faldende toppe her, stigende toppe her, øhm, så bryder vi ned, og nu er vi faktisk helt ned igennem det 50-periodes glidende gennemsnit, vi har indikatorerne, der peger nedad, det er ikke fordi, at vi nødvendigvis får et, et mange hundrede points øh, fald lynhurtigt, men vi skal nok være opmærksom på, at vi heller ikke bare lige sådan får arbejdet os op til nye højder. Øh, her, vi kan se det tidligere, da vi havde et, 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 en top her, jamen det var ikke fordi, at, at markedet bare crashede fuldstændigt, men vi har haft sådan en lang, lang periode i, en, i trading range her, næsten hele året faktisk, hvor vi i, i, det, i de nordiske markeder har spurtet opad i meget af året. Så har USA i SP 500 bare kørt sideværende, så det har været sådan lidt så som så. Så har vi selvfølgelig haft de store fald. Og lige nu bliver det så spændende at se, hvor kommer vi til at ligge i forhold til, til, til de glidende gennemsnit. Skal vi lige lidt opad og så videre nedad, eller hvordan kommer det til at foregå? Det er sådan noget, hvor vi bliver klogere dag for dag og, og begynder at kunne vurdere, hvad er strukturen i det her marked. Kigger vi lige på denne her, så har de, det amerikanske marked har været inde på flere gange, har været skudt lidt skævt i de her FH-indekser, fordi... Vi netop bare haft det her sideværdsmarked, og, og, og så er det hele bare kørt, kørt mod nul her. Men vi har dog trods alt et, et fald fra en top. Og lad os lige se, om vi bliver lidt klogere her. Der har vi faktisk i vores hos øh, hvor mange procent af S&P 500 af aktierne, øh, som ligger over eget 50 dages glidende gennemsnit. Og der har vi altså været helt oppe over de 70, og nu er vi blevet skudt nedad. Og seneste top er for de her en, en 14-15 uger siden. Så. Jeg tror ikke, I er så meget i tvivl om, men skulle I være, så laver jeg lige en lynsummering. Markederne viser generelt tegn på en top. Fortæller det er sådan noget, så noget nødvendigvis, om alt skal nedad? Nej, det gør det ikke. Det fortæller os altså, at markederne er nervøse. Skulle der komme nogle fantastiske regnskaber nogle super nyheder med vækst i Kina og vækst i USA osv., så kan det sagtens bære markedet videre opad. Det kan teknisk analyse som sådan ikke regne ud på den måde, om om markedet skal den ene eller den anden vej. Det er nyhederne meget, der definerer det. Men der kommer, som jeg har sagt mange gange, en konstant strøm af nyheder. Og når vi er i en situation som lige nu, hvor der er et generelt sælgerpres, eller hvor man skal vurdere, at chancen er størst for et sælgerpres, så vil der være en tendens til, at de første dage i, i ugerne, der kommer, øh, der vil de store investorer nok primært have fokus på, om der kommer noget meget negativt. Kommer der noget positivt, kan det være at det løfter det lidt, men det kan også være at det bare kører sidelæns på grund af de her nyheder. Men kommer der noget negativt, så vil det formentlig blive hævet temmelig kraftigt frem i medierne, og så vil det blive brugt som undskyldning for at sælge. Så jeg har taget en lille smule gevinst, jeg har været inde i nogle, nogle rigtig gode aktier nu her, som jeg også har skrevet om på Facebook, og i starten af ugen, alt efter hvordan det starter, men, men der, enten så ryger jeg igennem min stop loss, hvis det hele bare falder, eller også så tager jeg nok lidt, lidt flere af mine gevinster af bordet, tænker jeg, for jeg er lidt nervøs for, om, om, vi, om vi får os et, et ordentligt hug nu her. Men, men det har været nogle gode tider for aktier, og vi satser på, de fortsætter inden længe. Helt generelt, øh, til, når folk spørger til, hvor, hvor langsigtet jeg er, så det jeg sidder og snakker om her, det er sådan de næste 1-2-3 uger frem, øh, som jeg kan se. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke, men men som jeg tør spå bare en lille smule om. Generelt tror jeg faktisk, der er lidt mere øh, optrendt, sådan i det helt overordnede marked, men øh, men jeg tror, der kommer pres i de kommende uger, så sidder nogle af jer og overvejer, at tallet ikke gevinst, så vær opmærksom på det. Det var alt for nu. Kan I have en god weekend og rigtig god investering derude. Pas på jeres penge.